Find os i Slesvig-Holsten 1848. Her ser vi slagene op igennem Danmark i 1864. Soldaterne gik lange strækninger i den kolde vintertid. Undervejs omkom flere tusind soldater. Krigen endte med et klart nederlag til Danmark, og dermed mistede Slesvig-Holsten. Her ser du de danske grænser efter krigen i 1864. Danmarks grænser har ændret sig meget gennem tiden, men nu ser de sådan ud, som de gør på billedet. Thank you for feeding us years of lies. Thank you for the wars you left us to